Rækker du Håkon? Her det lugter. Ja, vi skal med Thomas Mo der, vi har en Håkon Eng, der sidder, eller ligger halvt ned og brækker sig i toilet. Det er ikke så fantastisk. Jeg tror faktisk ikke, det var så fuld. Du har lige fået en lille kop for meget. Helt lille? Jeg kan ikke gå med et spor. Det er nok bedst, hvis du lige brækker dig lidt mere, Håkon. Nå ja. Og det kunne have været en grineren detalje. Donau. Nej, jeg skal nok lade være med at slå dig. Nå ja. Safety. Stopper filmen nu. Det var alt for Håkons lille overdosis af alkohol. Over and out.